Jeg vasker stolen, jeg spuler den. Bagefter vil jeg gerne spule ejeren lige i face, du, og sige til ham, hvad fanden har du gang i, dit fjols, mand? Hvad fanden har du gang i? Skal du have mandigt mødt som solbriller, hoodier, t-shirts, bøger, musemodeller eller plakater, så besøg demandiel.shop. I dag skal vi gøre rent, venner. Og hvis du også elsker at gøre rent, så giv den... Nej, ved du hvad? Hvis du har hørt om nogen, der har gjort rent engang, så giv videoen et like. For jeg ved ikke, hvor mange af jer derude, der rent faktisk godt kan lide at gøre rent. Så det vil være dumt at bede om at like, hvis I kunne lide det. Giv videoen like, hvis du ikke kan lide at gøre rent. Men du må også gerne give videoen like, hvis du kan lide at gøre rent. Men i dag skal vi spille spil, hvor man gør rent, ikke også? Og det spil har jeg set, at Tordenskjold har spillet. Så skud ud til Tordenskjold. Jeg så han spille det her, det virkede rimelig interessant. Så lad os prøve at kigge på det en gang, venner. Vi skal gøre ting rent, og så får vi penge for det. Og så bliver vi stinkende rige og kan købe gifler. Yeah. Så lige nu, der har vi, er vi blevet tilbudt at gøre rent her. Vi skal gøre en have ren. Og ved du hvad? Det vil jeg rigtig gerne. Der er simpelthen en eller anden, der har haft diarré, og så har han hældt kødsovs for Gud 2 ud over sin have. Og det er så her, vi kommer ind i billedet. Skal vi lige skrue lidt ned for lyden? Sådan, fordi så er der rent faktisk... Så er der lyd her, ikke? Og det man har den her pistol. Så har vi forskellige mundstykker til. Det virker som om, vi måske kan købe et bedre, sådan nogle af de her mundstykker på et tidspunkt. Men alle de her mundstykker har forskellige styrke. Den her, den kan fjerne det mest hårdføre snavs. Hvorimod, hvis du lige tager for eksempel sådan en her. Den har et mindre hårdført. Den er mindre hårdført med den måde, den fjerner snavs på. Men til gengæld kan den fjerne et større område, ikke? Og prøv at se her. Den ser jo allerede pænere ud, den her. Ja. Yeah. Men er den pæn nok? Det er den formentlig ikke. Lad os prøve at se. Så kan man trykke her. Så kan man trykke details. Og så kan vi så se, hvor meget vi er i gang med her. Der er toykar seat. Kan vi se, hvor mange procent vi har gjort rent? Lad os lige prøve at spule den her for voldsomt der. Lad os prøve at se. Yeah. Så kan vi lige gå hernede, ikke? Så spuler vi lige den her base, du. Prøv at se de der fælge. De bliver bare så rene, du. De bliver så kongerene. Når jeg lige får gjort færdig med dem her. Jeg ved ikke, hvorfor vi bruger så meget krudt på den her. Vi burde bare smide den ud og købe vedkommende en ny. Den er lige før, det er nemmere, er det, ikke? Det, man ved, når man har gjort den rigtig ren, ikke? Så kommer der sådan en... lyd, ikke? Og så fortæller den... du har ramt 100% på den her. Du har gjort den... Sådan, prøv at se, nu er den helt ren, ikke? Var det ikke bare mega godt lavet af mig, det der, venner? Ej, det var rigtig godt lavet. Men prøv at se her. Altså, vedkommende bor her. Han er jo altså en voldsom gris. Hvordan kan man tømme sig ud af stolen på den måde? Prøv at se. Prøv at se her. Ej, nej. Hvor er det bare ulækkert. Ved du hvad, nu tager vi lige den her voldsomme sprayer her. Så prøver vi lige at gøre det bare en lille smule pænt der. Det er godt, at vi skal have gang i noget, der er endnu mere hårdført til sidst. Men nu bliver det nødt til at gå sådan her. Ej, nej. Jeg skulle have haft en bazooka. Spørgsmålet, kan jeg købe nogle bedre ting her? Her, lad os prøve at shop power washes. Equipment. Jeg kunne godt tænke mig noget, der var meget bedre her. Den her, det er en Prime Vista 500 Turbo Nozzle. Det kan man da god, men vi har sådan set pengene til den. Så er der en Long Extension. Jeg tænker, jeg bare skal have noget, der gør alt. Soap Nozzle. Nu har jeg købt den, ikke? Og ved du hvad? Sæbe er altid godt, tænker jeg. Skal vi lige prøve at se, hvordan det fungerer nu? Det er den der. Ej. Så putter vi lige sæbe ud over det hele. Det er da fedt, mand. Det bliver vi glade for. Sådan, det er du. Sæbe ud over alting. Haha, elsker sæbe, du. Her kommer el med kust og spanden. Er der nok mange af jer, der ikke lige ved, hvad det var en reference til, men det er en ældre sang. Det er det altså. Den er bare fin, du. Jeg har købt den her. Jeg ved ikke, om den er god. Lad os prøve at se. Prøver vi lige. Ja, det bliver smukt der. Prøv at se her, du. Det bliver bare godt. Jeg ville ønske, at jeg kunne lave en Mr. Bean, bare lige at smide nogle raketter eller et eller andet. Eller sådan en bombe her, fyldt med rengørende middel, ikke? Som bare kunne gøre det hele lynhurtigt rent. Men nej, vi skal simpelthen ud i alle folder og kroge her. Vi skulle selvfølgelig også være ligeglade, men hvis vi gør et dårligt stykke arbejde, så får vi sikkert... Så bliver vi vel ikke hyret igen, gør vi? Det tror jeg ikke, vi gør. Nu gør jeg det her hundehus rent, prøv at se her. Yeah. Det bliver så konge rent, mand. What? Jeg kan trykke på den her, så kan jeg se, hvor der er snavs. Det vidste jeg ikke, man kunne. Ej. Vi gør plankeværket rent. Fordi det er det, vi er blevet hyret til. Kan vi tage? Kan vi tage den her? Oh yeah. Men på den anden side,
jeg har puttet en, jeg har sat den her på, ikke? Short extension. Betyder det for eksempel, at vi kan tage den her og gå fuldstændig amok? Ja, nu lige nu. Men nærmere os altså at have gjort den her ren. Prøv at se, det plankeværk, det er altså blevet skæbbeskønt at se på. Det er det altså. Skæbbeskønt, skulle jeg hilse at sige. Det kan vi godt lide, venner. Det synes jeg faktisk er rigtig, rigtig dejligt. Vi har stadig $57. Jeg fristes lidt til at undersøge, om man kan købe et eller andet, der gør en eller anden bombe eller sådan noget. Men nu har vi altså gjort rækværket rent. Og det er sindssygt flot. Det kan vi godt være tilfreds med. Job well done her, ikke? Og nu er der kun resten af huset tilbage, hvor ejeren simpelthen bare har tømt sig ud over. Men nu må vi jo lige kigge en gang her. Der er cleaning liquids. Der er glass cleaner. Der er alle mulige. Metal cleaner, plastic cleaner. Der er alle mulige. Wood cleaner. Okay, lad os prøve. Ved du hvad? Nå, jeg køb dem, ikke? En universal cleaner. Den burde vi måske bare købe. Stone cleaner. Den vil vi gerne have. Kan vi købe den? Jeg kan ikke købe stone cleaneren åbenbart. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kan købe den. Det er også lige meget. Lad os prøve at tage den her. Så har vi... Der er noget metal cleaner herover. Er det metal herover? Lad os prøve at se. Det er metal, det der, ikke? Så hvordan bruger vi metal cleaneren her? Har vi den så bare på her? Formentlig. Det er gået op for mig, at jeg kan have den her tændt hele tiden ved bare at trykke højre, ved at trykke højreklik en gang, i stedet for at jeg selv skal gøre. Wow. Det er da sindssygt, det her. Men prøv lige at se, hvor rent det bliver, når man køber det rigtige udstyr. Ej, det er lækker. Det er da sindssygt lækker, det her bord, mand. Det bliver da sindssygt pænt. Så tager vi stolene, du. Prøv at se her. De bliver så konge lækre. Så konge lækre, venner. Jeg vasker stolen, jeg spuler den. Bagefter vil jeg gerne spule ejeren lige i face, du, og sige til ham. Hvad fanden har du gang i, dit fjols, mand? Hvad fanden har du gang i? Ej, han har ondt i lynen, også gjort det oven på den her. Prøv at se. Ej, hvad sker der? Hvad sker der, mand? Det kan man da ikke, det her. Så er den også ren. Jeg er lidt i tvivl. Lad os lige prøve at se noget her. Er det den her? Det er den, man bruger sammen med... Jesus Christ, det er sådan her, man bruger den. Og så skal man købe nye af dem. Jeg synes også, det var mærkeligt, at det bare kom i vandet. Nu sidder jeg bare og griner, men det går da mega hurtigt. Jausa. Det er da mega smart, det her. What? I er simpelthen nødt til at have noget UDMSA cleaner på her. Jeg hader ejeren, der har lavet det her. Hvordan kan man grise ting så meget? Jeg ved godt, jeg fortalte, hvordan han har gjort det, men alligevel. Det er jo fuldstændig sindssygt, det vedkommende har gjort her. Men jeg kan godt sige, jeg skynder mig at gøre den her forbandede have færdig. Gør mig altså det her rent. Det kan simpelthen ikke være rigtigt, det skal tage så lang tid at gøre det her. Uhumske fis rent. Ved du hvad? Nu tager vi så lige den her, ikke? Sådan her. Gør lige så meget rent, som jeg overhovedet kan her, ikke? Ej, hvor jeg hader det her, mand. Jeg skal genoverveje mit liv. Hvorfor jeg valgte at gøre rent? Det er forfærdeligt, mand. Det er forfærdeligt at gøre rent, venner. Hvor se folk, de tømmer også bare deres lokum ud i haven, og så ringer de efter til Alien Rengøring Gaming, og så er jeg tvunget til at komme og gøre det rent, fordi jeg valgte at gøre det til levevej. Det er forfærdeligt, venner. Måske hvis jeg græder i telefonen, at jeg kan få... Jeg skulle til at sige få rabat. Men hvorfor skulle jeg få rabat? Jeg skal da have prisen helt op. Hvis jeg nu græder og siger til dem, nej, ved du hvad, du har ødelagt din have, det bliver stinkende dyrt. Det her, det bliver stinkende dyrt, bare jeg kommer og kigger på det. Det kan jeg måske gøre. Jeg synes, at jeg får alt for lidt penge her. Skal vi lige prøve at se, hvordan det går her? Ej, der er virkelig meget, der slet ikke er gjort rent endnu. Prøv at se, nej. Okay, det synes jeg, om jeg har gjort alt det her rent nu. Prøv at se, hvor rent og pænt det er. Nu skal jeg slage ned med spule det her fuglehus, fordi fuglene, de får jo altså en voldsom lungeforgiftning, eller hvad det er. Altså, det kan de jo slet ikke være her. Når de kommer herind, så dør de, det bliver deres gravsted. I stedet for en behagelig overraskelse, en lille vacation til den travle til den travle fuglefamilie, så bliver det altså deres endeligt her. Så, ja. Var det ikke ligefrem deres endeligt som følge af overdådig luksus? Nej, det er deres endeligt som følge af skrald fuglehus pløjet ind i afføring nu. Jesus. Vi mangler den der. Vi mangler det her skideskur. Og vi mangler den der. Jesus Christ, mand. Men, er det en kat, der ligger der? Der ligger en kat på taget. Men der ligger en kat heroppe. Skal du lige gøre os ren? Katten er rimelig ligeglad med at blive gjort ren. Damn, jeg har slet ikke set, det var en kat. Hvad sker der, mand? Nu spuler jeg bare lige taget.
Så kan den da ikke blive beskidt her i hvert fald. Skal vi lige spule hernede også? Yeah, buddy. Jeg er simpelthen i gang med det sidste her. Det ser ud som om... Det er stadig kun glascleaner her. Okay, jeg troede lige, det var plastik igen. At jeg havde noget plasticleaner, men det havde jeg ikke. Det var glascleaner her. Men det, vi er i gang med nu, det vil rent faktisk gøre det sidste rent herinde. Og det er forfærdeligt. Min næse, den er begyndt at græde. Ja, den løber. Den græder simpelthen. Den gider ikke mere. Den synes simpelthen, der er blevet gjort for meget rent herude. Så jeg kan godt se på det hele. Det næste job, vi skal have, det skal være et dejligt lille job, hvor vi lige skal spule en havesko eller et eller andet. Og så får vi lige konge mange penge for det. Det vil altså være sindssygt lækkert. Så nu spuler jeg det her forfærdelige skrald, som de har herude. Det, de kalder havemøbler, det spuler jeg lige, mens min næse den løber færdig. Og så tænker jeg, at det bliver stinkende rig. Venner, jeg tror næsten, vi har gjort det dig. Vi er på 99%, så der er en lille ting, vi ikke har gjort rent et eller andet sted. Skal vi lige tage en kigger, hvor det kunne være henne? Den her, der ikke er ren. Prøv at se. Den gør vi lige ren hele vejen ned, og så tror jeg, vi har vundet. Yes! Job complete! Men når vi har gjort det, så fik vi $100 oven i. Lad os prøve at trykke her. Prøv at se, så vi har gjort den her svinesti fuldstændig røn. Jeg hader ejerne der sted. Og det næste job, vi får. Lad os lige prøve at se. Kan vi vel... vi skal have noget, som ikke er så voldsomt. Den her for eksempel, det er en motorcykel. Den er udmærket. Den her plæ... Ved du hvad, vi tager en motorcykel. Start job. Det er noget, jeg kan lide. Det er noget, jeg kan lide, fordi det burde ikke tage lang tid. Specielt ikke, hvis vi har det rigtige... rens med. Lad os prøve at se her. Der er noget plastik og noget metal. Skal vi lige prøve at se en gang her? Det skal åbenbart fyldes op igen. Jesus Christ, man. Vi nærmer os altså et job well done her. Prøv at se, vi er på 95%. Lige nu spuler jeg bare alt det svinerier. Jeg kan godt forstå, at jeg har ikke noget mod iron på den her, for jeg kan godt forstå, at sådan en her, den bliver beskidt. Det er jo en dirtbike, ikke? Og den er lavet til, at man skal køre rundt off-road, ikke? Så selvfølgelig bliver sådan noget beskidt. Og det er okay, det er sådan en lille hyggejob til mig her. At jeg gerne vil kaste en flux til helvede, det er sådan noget andet, ikke? Men lad nu det ligge, vi er på 98%. Vi har gjort det, venner. Vi har gjort den her ren. Sådan. Den er nu blevet afmodificeret, så vi trykker her. Lad os se. Vi er sindssyge, ikke? Kunne vi godt få nogle... Kunne vi please godt få nogle bedre... Noget andet, prøv at se. Der er den, vi kan godt lide... Jeg tror ikke, jeg gider gøre hele den her ren, men jeg kunne godt lige tænke mig at se dinosauren gjort ren. Og jeg tænker, vi skal lige have sådan en god spray her, så vi lige kan gøre den rigtig pæn her. Den har... det gule og det lilla her. Det er så flot, fordi det var den håndbolduniform, jeg spillede i til sidst. I den tid, jeg spillede håndbold. Det var for yderen. Sådan her. Yeah! Så de her farver, de kan altså noget, det må jeg sige. De kan altså noget. Kan jeg få lov til at købe noget save? Kan jeg købe noget save herinde? Hvorfor kan jeg ikke købe save? Nå, refill her. Okay. Universal cleaner. Okay. Så bruger vi det den. Yeah, buddy. Se, det er meget bedre. Jeg vidste ikke, man kunne den her, men nu ved jeg, man kan nu. Nu bliver den her skæppe skøn at se på, du. Prøv at se, alt bliver bare sprøjtet af, du. Den her, den bliver så fin. Den bliver så fin, den her. så skal vi lige have noget mere. Vi skal lige... Hvor er det her? Refill. Brug lige 15 mere. Fordi jeg er doven. Det er meget nemmere at gøre rent på den her måde. Så har vi altså gjort den ren. Og prøv at se, hvor smuk den er blevet. Den er mega flot, venner. Ved I, hvad I også kan gøre flot? Like-knappen. Spul like-knappen, hvis I kunne lide det. Og så ses vi forhåbentlig i en anden fed video her på kanalen. Hey, venner.